Du ved sikkert, at godt øl og godt brød bliver lavet af korn. Du ved måske også, at meget korn ender som foder til landets mange grise. Og måske ved du, at man skåner miljøet og naturen ved at dyrke helt særlige kornsorter. Men ved du, at dyrkning af korn med de helt rigtige egenskaber til brød, øl og svinefoder begynder langt tidligere, end når frøet lægges i jorden? Hos Sejet Planteforædling arbejder vi hele tiden på at udvikle nye og bedre kornsorter end dem, der bliver sået og høstet i dag. Det er forædling. Forædling er et ældgammelt princip, der handler om at udvikle de bedste kornsorter med de helt rigtige egenskaber til for eksempel at lave det bedste brød eller det bedste øl. Men moderne planteforædling handler om meget andet end den gode smag. Udvikling af kornsorter, som giver landmændene et rigt udbytte, og sorter med egenskaber tilpasset klimaændringer og nye plantesygdomme, er helt afgørende i vores forskning og forædlingsprogram. Forædlingen starter i laboratoriet. Her udvælger vi kornsorter med netop de genetiske egenskaber, som vi gerne vil have krydset ind. Selve krydsningen foregår i vores drivhuse, hvor pollen overføres fra en plante og til en anden. I laboratoriet videreudvikler vi kornsorterne som reagensglasplanter. Forædling af kornsorter med denne metode betyder, at vi kan producere nye sorter på blot 5-6 år. En stor og vigtig del af vores arbejde foregår på forsøgsmarker. Her får planterne lov at vokse op, så vi kan afprøve deres egenskaber under åben himmel, inden kornet opformeres til såsæd. I laboratoriet tester vi de forædlede kornsorter og sikrer, at de enkelte kornsorter har netop de egenskaber, vi ønsker. Og på den måde får vi præcis den kvalitet, der giver det bedste brød, det bedste øl eller det bedste foder.